første, der skal på scenen, er en komiker, som har en mor, der efter hun fik ham, stadig tror på Gud, men ikke sådan er kæmpe fan længere. Så godt imod Simon Talbot, min damer. Ja, er det hvordan? Men det er fint. Ja. Sådan. Åh, dygtige Lasse Remmer. Du er så sød, men du snakker alt for meget. Uendelige historier, der stopper aldrig. Da dagen startede, var mine ører ikke krøllet. Første gang Line fik taletid derhjemme, sagde hun, jeg vil skilles, stop, jeg vil skilles. Men som om han ikke er kedelig nok i forvejen, så har Lasse brugt de her dage på at læse op af sin digtsamling. Haiku, digte, de slutter på 5 stavelser, Lasses digte slutter aldrig. Men jeg synes faktisk, at det vil være støttende at genfortælle en af dine digte, så de kan få lov til at få et liv for første gang for et live publikum. Er I med? Er I med? Rustet op om Lasses digte? Okay. Hvem påstod, at tilblivelsen er kunststykket? Senere vokser jo krumspringene, når man taler og går og sidder og skriver og elsker papiret og sølet. Det stadig rejser sig. Det hele må vinde egne... Ja, og her løb vi tør for bånd. Sorry, Lasse. Ja. Men seriøst, Lasse, jeg håber virkelig, at du prøver at blive poet og aldrig klarer den. Jamen, jeg kan slet ikke prøve at tænke, hvis Lasse bliver den nye Grundtvig. Så er der plads til én salme i en salmebog. Og vi slår op i bind 640 og synger det 900 vers lange salme med titlen Nu skal I høre, hvordan det faktisk hænger sammen. Hvis Lasse udgiver en digtsamling, så skal vi have bogafbrændinger gjort lovligt igen. Lasse lavede jo det anmelderroste show Færre end 3. Det er det eneste show, hvor billetsalget er i titlen. Ja, men Lasse, jeg har også skrevet digt. Rosa er røde, violer er blå, Lasse boller piger, der er alt for små. Om din kæreste, Lasse, altså jeg kan jo ikke, I er blevet gift og skilt 3 gange. Jeg tror udelukkende Line, hun gør det for bare at høre dig få stillet et spørgsmål, og så kun svare ja. Og hvis det var op til dig, så svarede du ja, selvfølgelig vil jeg elske jer hende. Og det interessante ved den indledende bøn, du faktisk valgte, det er, at den stammer fra liturgikommissionens forslag. Om dine vielser ville jo bare automatisk gå over i en begravelse. Enten fordi nogle af deltagerne døde af alderdom, eller fordi Line drukner dig i døbefontænen. Bare hold kæft. Ja, eller kærestevasken, som du kalder den. Så bliver du skilt, så dater du, så finder du en ny, så flytter I sammen, så bliver I skilt. De er alle sammen 19. Du er den danske Leonardo DiCaprio. Bare i stedet for Oscars og en båd, så er det Krejlerkongen og en Fiat. Jeg gad så godt se dig i alle Leonardo DiCaprios roller, Lasse. Det vil være magisk. The Revenant, hvor alle holder med bjørnen. Det vil jo bare være Lasse, der ligger og bliver skamferet. Og mens den spiser ham, så mansplater han vinter i. Nej, det er faktisk... Det er Titanic, bare mens du er på vej ned i dybet, så er du sådan, faktisk fryser man mere, hvis man prøver at holde varmen. Det kan jeg bare... Hold nu... Bare lad mig drukne! Lasse, det er allesammen jokes. Du ved, jeg elsker, jeg nyder faktisk oprigtigt at være i rum med dig, fordi så ved jeg, du ikke er sammen med min datter. Tak fordi jeg måtte roaste dig. Lasse Remmer.